Jeg ved det godt, helt sikkert. Men man lærer meget bedre at kende. Specielt skileverne, fordi dem er vi også på tur meget med. Det er sjovt, fordi man lærer dem bedre at kende. Nej, det skulle man tro, men det er der sgu ikke. Og der er god mad, tit. Skal man ikke have madpakken med? Nej, det gør jeg ikke. Så vil jeg ikke få madpakken. Så bliver det mere et arbejde, end det bliver for sjovt, når man har det. Altså, det er sjovere her, fordi det sker sådan lidt færre gange, og man kender eleverne lidt bedre end dernede. Så møder man en i 2 timer, og så ser man dem aldrig igen. Du skal lave lunch hele vejen. Altså, jeg har været folkeskolelærer i 8 år inden da. Og jeg valgte det, fordi det egentlig var det, der var muligt med min scenarieuddannelse. Jeg blev bare så glad for den folkeskole, jeg var på. Der blev sådan en stilling her til en fitnessstilling, så det er super. Jeg underviser på fitnesslinjen, og så underviser jeg i 10. klasse. Jeg er huslærer, vagtlærer, og så har jeg også noget i filosofi. Jeg synes, det er godt. Nu har jeg oplevet folkeskolen, hvor man har en større kontakt til forældrene, hvor man på en efterskole har en større kontakt til eleverne. Det er jo, at man pludselig får kombineret sin interesse med sit job. Det er en stor legeplads, det er seriøsitet. Det er et fantastisk job. Problemet med at være efterskolelærer, det eneste problem er faktisk, at man bruger for meget tid på det. At man faktisk har for meget interessetid i forhold til, hvad man ellers får timer for. Men det er jo kun fordi, man kan lide det arbejde, som vi har. Det var egentlig noget, der kom til mig i forhold til, at jeg synes, at det var en skole, der havde en profil, som jeg synes var fed. Det var en skole, hvor sporten var i højsædet. En skole, hvor man også stadigvæk vægter den sociale dimension. Ja, ulemperne, det er helt klart, at man bruger for meget af sin egen fritid på at være afsted. Og det er egentlig fordi, at man synes, det er så fedt at være her. Det er umiddelbart det, som jeg ser som den største ulempe. Fordelen ved at være efterskolelærer, det er, at man får en masse fede relationer til sine kolleger. Man får en masse fede relationer til en masse unge mennesker, som egentlig holder ved rigtig, rigtig mange år. Nu har jeg været efterskolelærer en del år efterhånden, og jeg kan ikke komme til en håndboldhal i Jylland uden at møde en gammel elev. Og det er fantastisk at møde dem, få et kram og vide, at man har været med til at give dem et fedt år. Jamen det er rigtig, rigtig fedt at være håndboldtræner på en efterskole. Man kommer meget tættere på dem, end man ville gøre hjemme i sin klub. Så det forhold, man får til dem i løbet af det her år, er faktisk... Det vil nok tage en 2-3 år, inden man vil få det samme forhold til dem derhjemme. Hernede der ser vi også, når de er kede af det, og vi ser også, når de er glade. Så på den måde, så kan vi ramme dem bedre, end vi vil kunne derhjemme i klubberne.